Gør lige, John. Helt ærligt, gør lige. Hvad skal jeg gøre? Lav film sammen med Vibeke. Jamen, det har jeg faktisk også tænkt mig. Vibeke, tror du ikke, synes du ikke, det er... Hey, er det ikke, Vibeke, er det ikke faktisk grundlæggende en meget god idé, at vi laver en film, der handler om, hvordan det er at lave film med produktionsskoleelever? Jo. Hvem har nøgle til det her? Okay. Okay, så lad os sige det som det er. Det er produktionsskolen Klemstrupgård i Køge, og vi skal afsted med medieværkstedet. Vi skal afsted med vores elever 3 dage og lave dogme-gyserfilm. Så dogmet går ud på, at man ikke må redigere andet end hvad man kan i kameraet, så filmen skal optages i den rækkefølge, den bliver optaget. Og man skal egentlig bare kunne sætte filmen, når den er færdig, skal man bare kunne sætte den til en tv-skærm og trykke på play direkte fra kameraet, og så kommer der så en gyserfilm ud af det. Der er 3 grupper, der arbejder. Vi har arbejdet flere dage med det her med at skulle se, vi har set film, snakket og skrevet manuskripter og sådan noget, og så har vi nogle grupper. Vi har nogle små grupper her, som bare lige gruppe 1, 2 og 3. Og alle film har det til fælles, at de skal starte på skolen her. Det er nogen, der skal på lejretur, og så skal der være en ankomst til Højstrup, som er den feriekoloni, som vi skal ned til. Så hvis jeg skal lave det sådan lidt dogmeagtigt, så burde jeg faktisk lige se, om jeg kunne finde... hvem har taget min grønne tus? John, den ligger derovre. Eller sådan noget. Prøv at kigge om med resten, om det bordet, der skal gerne ligge. Bum. Der er en eller anden grund, så er det fuldstændig umuligt at finde noget på det her værksted. Okay. Titlen er så noget i retning af... Jeg tror, titlen er noget i retning af, sådan laver man film med produktionsskoleelever. Det tror jeg er titlen på den her. Det er vores så vi behøver ikke noget skilt? Nej, jeg kunne ikke finde den grønne tus. Det er okay. Vi skal have noget til på onsdag. Jamen, vi har... Jamen, det er sådan et projekt, hvor man har 36 timer til at lave en film i. Og det er bare det. Altså, og filmen skal optages i den rækkefølge, som den bliver vist i, så i princippet kan man stikke en ledning ind i kameraet og sætte det til fjernsyn bagefter og trykke play, så skal den køre hele vejen igennem. Det er det, der er øvelsen. Og hvis der skal være musik, så må man have et keyboard lige ved siden af højtaleren og alt sådan noget. Der er en lille smule mulighed for at redigere i kameraet. Man kan slette en scene, altså hvis der er en scene, der er blevet dårlig, så kan man slette den, og man kan også dele en scene op. Man kan fjerne starten af en scene, men det er det, redigering de har mulighed for. Så nu har vi fortalt de andre lærere, hvorfor vi er væk i 2 dage. Vi ses. Vi er så nået til et punkt, hvor at vi er ved at være nede ved feriekolonien, og vi skal have filmet, at vi kører ind. Så lige nu så er der så nogen, der gør klar her. De løber ned for, og de løber virkelig. Det er ret fedt. Ret fedt det der. Så de skal filme, når bilen kommer kørende. Derfor har vi lige et pitstop her. Ja, vi skal sikkert gøre det et par gange, men det bliver fint. Ja, vi er så ankommet til feriekolonien Højstrup, hvor vi faktisk allerede har været godt i gang. Drengene har ret fedt sted faktisk, ligger her tæt på vandet. Det er svært at se her på kameraet, men lige ud til stranden. Der er lidt tåget i dag. Og drengene har allerede været godt i gang. Vi måtte køre bilerne frem og tilbage her en 4-5 gange, for at få de rigtige scener i kasten, og så skulle man komme og fotografere og sådan noget. Så det kører indtil videre rigtig, rigtig fint. Lige nu er der en pause i optagelserne, fordi vi skal jo ligesom også organisere alt det praktiske, så der er blevet pakket ud og fundet værelser og alt sådan noget i den retning. Og nu tror jeg nok, at det er ved at være frokosttid, så vi gør klar herinde til frokost. Ja, det er gjort klar med buffet herovre. Maden bliver gjort klar. Det er ikke det helt store, men alligevel. Det er en start. Det er en start. Det er jo en start.
John! Hej! Et eller andet med Søren Spætte eller sådan noget. Jeg er ikke så god til tegnsprog. Men ja, så vi er i gang. Har I fået de optagelser i kassen, I skal bruge indtil videre? Ja. Ja, vi har også lavet en porno. Ja, det har vi. Vi har selvfølgelig fået det optaget. Jimmy, hvis det er, du skal være ham der Freddy der. Nej, det er sgu da, det er sgu da om det er, du skal være sådan en killer ting, ikke? Så har jeg et par overalls med, sådan nogle arbejdsbukser. For jeg tænkte, jeg skulle ud i skoven og rende og sådan noget. Så hvis du låner de der overtræksbukser, nogle arbejdsbukser, så tager jeg på, så skulle du have noget. Jeg tror faktisk, det var det. Altså Jimmy er den store farlige skurk i jeres. Nej, det er ikke i jeres film, eller hvad? Nej, der er han stikkeren. Nå, okay. Han er den, der render ind til alle sammen og siger, prøv lige, Ben og Patrick, de er i gang, eller helt fucked up ud i skoven og sådan noget, så det er fucking nok. Det er de altid i gang med. Ja. Okay, fint nok. Hvad med det der pigeproblem, han klarer? Der er ikke rigtig noget der. Der er ikke noget problem i. Der er ikke noget pigeproblem. Fedt nok. Det var rart at høre. Skal du låne dem? Hvad den anden, en af de andre grupper her, hvad er det for nogle optagelser, I skal lave her det næste tid? Oliver og Latif og Dan og Mike for eksempel, hvad har I gang i? En af jer sige noget? Det ved I. Altså, I ved ikke, I er ikke helt klar over, hvad det er, I skal optage endnu. Det er også okay, eller hvad? Så vi skal ikke rigtig bruge nogen hjælp, vi skal bare koordinere med de andre grupper, det er faktisk det. Okay. Så I har ikke noget rekvisit? Ikke rigtigt. Okay, skide godt. Jeg ved ikke, hvad du laver. Skide godt. Altså de her to forbrydere, der sidder nede for enden her, hvad I har sådan, skal I? Altså vi skal jo først filme i aften. Vi skal også filme to ting i aften. Okay. Hvad med mig, hvordan skal I bruge mig? I morgen til Okay. Altså I skal være opmærksom på, at hvis der er noget med nogle nattescener eller et eller andet her, så har de lovet nærmest stjerneklart i aften. Det er jo ret sejt. Til gengæld så har de i morgen lovet, at i morgen aften fra klokken 9-10 stykker, der har de lovet regnvejr. Altså, der er sådan nogle kurver på DMI, og i morgen kl. 11, der er den oppe i morgen aften 10-11 stykker, der er den oppe i max. Det lyder som om, der er ved at sætte store busser. Så det kan være en fordel for nogen, men der kan også være en ulempe for andre, hvis I har et eller andet, skal flygte ud gennem skoven eller et eller andet, så kan det være også, hvis vi skal have noget lys og strøm og sådan noget, så skal det altså være i aften. Jeg trækker ikke strøm ud i skoven i morgen. Når der regner. Så har I så det der spærrebare lampe? Ja. Der har sådan noget. Ja. Jeg ved ikke hvor meget, jeg kan ikke love dig, altså hvis du render rundt og tænker, hej, virker det nu, så er det ikke sikkert virker jeg. For jeg kan ikke lade den op. Okay. Så nu er jeg ikke, vi har lavet det der væk, ved? Nej. Ja. Så skal vi lige have den her sove. Ja, vi skal lige vide, hvem der sover hvor og sådan noget. Og det er mig, der ikke sover alene. Skal jeg ikke holde op? John, han gider ikke. John gider ikke at bruge tid på at kalde os ind til møde. Så derfor går alle andre drenge hen og banker på, og vi hiver os ud. Og vi vil ikke komme ud, men den er med, at I får hævet os ud. Her til morgen. Eller til møde. Og vi skal stadig. Det vil jeg Det må være, at I skal tage os i kraven og kaste os ud, men bare komme ind og sige knivolet under. Ikke noget, nej. Det skal ikke være vældigt, det skal og så sætter, men I skal alle sammen rykke opad. Sådan så mig og Patrick kan sidde nede for enden af bordet, fordi vi skal sidde helt væk fra jer. Hvor har I kameraet? Kameraet er hernede i den her ende, eller? Rasmus, han kører sådan lidt. Rasmus er ikke en del af gruppen. Du er der ikke, Rasmus. Du findes ikke i vores film. Jeg har en idé. Hvorfor stiller I, når I skal optage selve filmen, ikke? Så i stedet for, at man ikke får det der kamera med dernede, ikke? Ja. Hvorfor stiller man så ikke bare de to kameraer ved siden af hinanden? Så optager de jo ikke på hinanden, så er der ikke nogen af dem, der ser hinanden. Fordi jeg har planlagt, hvordan optagelsen til at køre. Okay. Men altså, så er det bare fordi, så går Rasmus bare forbi. Ja. Men Rasmus, det du gør jo, ikke? Rasmus kan sagtens gå forbi. Han skal bare have kameraet væk fra den kamera. Men
Rasmus, når John kalder til morgenmøde ude i køkkenet, og I alle sammen kommer ind på værelsen, og så Rasmus han følger ligesom John ud fra køkkenet, og John sætter sig ned, og så går Rasmus hen i hjørnet, og så kan man se, at I alle sammen kommer ud af værelsen og sætter jer. Og så råber John igen, så meget plads. Og når vi ikke kommer ud, så går I alle sammen hen. Og vær så ud, fordi John og Vibeke, de gider ikke bruge tid. Og så John, dig, du følger med rundt om bordet. Du går, i stedet for sådan, at de rejser sig op, så går du bare den her vej. Det er så det, du bliver nødt til at rykke dig, ikke? At du bliver nødt til at rykke dig den samme vej som Rasmus. Og så rykker Rasmus herhen, og rundt om bordet. Er du med, Rasmus? Og så hen til værelsen, sådan så han bare lige kan se ind her, hen ved Patricks sæk. Sådan så at han kan se ind. Det er ret vildt det her. Lige nu er vi ved at blive instrueret i, hvordan vi skal gøre til næste optagelse. Så det bliver rigtig spændende til, om vi alle sammen kan finde ud af det. For det lyder lidt kompliceret, specielt det som kameramanden han skal. Men, og jeg hører jo ikke efter, så jeg kan nok heller ikke finde ud af det. Men lad os nu se. Der er gang i alle mulige natlige scener, og lige nu tror jeg faktisk, vi har gang i noget... Vi har gang i noget intro-pan. Også kaldet teaterblod. Karabiner. Det er farligt. Ja. Og noget aqua. Så det er okay. Det der aqua, det er vist okay. Hvem tager en smuk? I'm a Barbie girl. Skal jeg så tage en ud? Det er bare lige en finger. Det er bare en ordentlig Bunden blød. eller resten i håret, Vibeke? Ej, jeg tror jeg. Okay. Det var meget... Det må være blod nok. Fordi det har en rigtig konsistens. Okay. Holy shit, det er godt. Så, Jimmy. Skal du Op på det måde. Men på næsen, eller hvad? Det er bare... Han er dårlig. Han er syg. Det er mundbilen, eller hvad? Men du... Okay. Du må ikke drikke. Du må faktisk... Altså, I skulle gerne være klar til scenen nu, fordi... Ellers skal han bare have med, at bliver han fucking afhængig af det. Hvad smager det af, Jimmy? Ikke noget. Ja. Må vi lige se dig lukke lige munden op en gang? Må han gerne spytte på gulvet? Altså, tror du, det er et værtshus, mand? Blot i maven. Det ser godt ud, det der, Jimmy. Det ser fint ud. Hvad Godt. Okay, Jimmy går udenfor, og så... John, du skal på gaven. Okay, det er altså teaterblod. Jimmy har lige fået bank udenfor, så han skal komme ind og være blodig. Ja, gang i den. Og Rasmus, du giver mig så lige en opladelse til bogen. Nej, du gav det på tanken. Jeg vil lige høre, selvom I sidder og spiser morgenmad her, Oliver for eksempel, hvordan gik det med optagelserne i går? Skide godt. Altså, fik I det i kassen, I havde regnet med? Yep, jeg har ikke fået brug på det. Hvad siger I andre, Peter? Om vi fik de optagelser, vi skulle gå? Ja? Nej, ikke alle sammen. Okay. Fordi at vi mangler et. Vi optog, at Jimmy han blev slået af Patrick i går, så skal vi, der har vi altså at få filmet, at folk de løber ud efter mig og Patrick, ja. Og så mangler vi så at få filmet, at de løber efter os, og vi løber væk fra dem. Og det skal foregå i mørke? Ja. Så I har ikke nogen optagelser før igen i aften? Nej. Så I skulle faktisk have lavet den optagelse i går? Eller? Ja. Det er da et problem. Ja. Hvad skal I så lave af optagelser efter det? Alt muligt? Der skal vi redigere lidt i, hvordan at vi skal fungere. Jeg tror ikke, det bliver alle sammen, der skal væk. Vi er bare Jimmy, han skal. Men altså, det er jo et problem, at fordi I ikke har, I mangler den sidste optagelse. Ja, jeg ved det. Men, det er også det, at jeg sagde til Peter, at vi bliver nok nødt til at gå ud og lave det nu. Altså i går aftes, ikke også? Ellers så bliver det for sent, og så kan vi ikke nå det. Men så vil han gerne vente. Ja. Det tror jeg, vi må tale om i løbet af dagen. Hvad med jer andre? Har I nogle optagelser, der skal foregå her i løbet af dagen? Hvem siger ja? Jeg skal have blod i munden. Ja. Ja, og te på gulvet. Jeg skal have blod i munden. Ja. Med blodkapsel. Og så, du skal dø i dag, eller hvad, Mike? Det skal jeg også. Skal du også? Hvor mange skal dø i dag? Jeg skal dø 3 gange i dag. Okay, fedt nok. Det er også noget med, at jeg skal også... Hvem er det, der skal slå mig ihjel i dag? Jeg tror, jeg kigger rundt, og der er ikke nogen film, jeg skal dø i.
Vibeke, er der også noget med, at du omkommer i løbet af dagen? Ja, vi skal også have brugt noget af dit blod. Ja. Vi er meget 2 flasker. Okay, og jeg tror, når vi har spist morgenmad her, så tror jeg, vi må holde et koordinerende møde med, hvem der skal dø, hvornår og sådan noget. Ellers så går det sgu ikke. Tiltælling der, fordi jeg mener, jeg skal finde... Kan du have til værk? Skal bare finde noget Uden en knipser. Ja, jeg kan godt lægge noget kontravægt. Bare sørg for, at blodet ikke rører ud. Blodet ikke rører ud i hvad? Ja, der er blod i den her. Skal jeg det? Der skal blod i. Så ved jeg det sgu ikke, så bliver det lidt lettere besværligt. Hvorfor det? Hvorfor skal det? Ja, ellers så skal vi have blod her igen jo. Det kan jeg sagtens. Altså, den her trøje var sølet til i blod, både front og bagved. Jeg blev også blod på gulvet. Jeg blev bare lade den der lille blodbøg. Nej, men altså, vi fjernede alt det blod, der lå derinde jo alligevel. Og der var det meste af glas. Altså, er der nogen, der lige fortælle mig, hvad det er, der skal foregå i den her scene? Ja, jeg skal have blod på hænderne. Ja, bare på den ene hånd, det er nok. Okay. Altså, sådan vende ham om og sådan. Okay, så Oliver ligger... Så skal vi der have blod på. Nej, ja. Nej, det er ikke nødvendigt. Oliver, prøv lige at dreje til den ene side. Prøv at dreje hen på mig. Helt over. Jeg skal så tage Oliver. Hvis jeg filmer herfra, så får jeg ikke det der. Så er det bare det, hvor han begynder, hvor I vender ham om. Det er det, jeg skal med. Så er det bare lidt. Okay, så når han bliver vendt om, så prøver vi blod på. Se, er meget spændende her. De er jo lige i gang med den store morscene, tror jeg, så der er noget snak om, hvordan han vil lede og hvem der ordner hvad og sådan noget, så, og hvordan han vil lede, der skal døs. Der er nogen, der har fået løg i øjet, så de kan græde og sådan noget. Går virkelig til den. Det gør de. Det der med, at du har set Peter, der er død. Jeg holder den tilbage. Hvad der skete her? Og sådan noget. Så kan du så godt se, at det er lidt dumt at sige det. Men du kan se, at det er død. Du skal sådan på en måde, komme lidt i 2 år med et eller andet. Vi er lige i gang med at få optaget den der meget vigtige scene, ikke? Så jeg prøver at få lidt med af, hvordan det foregår, men jeg må vist ikke rigtigt. Nu vil vi se, hvad der sker. Jeg fucker det hele op, det gør nok. Bare jeg gør i hvert fald. 5 sekunder, vi gør 5 sekunder før. Han siger, værsgo 5 sekunder. Så 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Klar? Det er ikke test. Vi filmer. Og... Værsgo! Vi skal gå ind og pakke, det skal være nu. Okay? Tak. Den går vist i kassen, den der. Jeg tror, den kom i kassen. Men det glæder vi os til at se. Specielt når filmen bliver færdig engang. Det er noget med, at vi dør som fluer. Alle sammen efterhånden. Makabert. Okay, I er ved at være færdige med jeres optagelser. Bare lige en hurtig kommentar til, hvordan det har været at lave film. Hvad synes I om det her projekt, vi har været i gang i? Det har været super hyggeligt. Ja. Ja. Det er rigtig sjovt at være herude og så lave scener. Ja. Er der nogen, der måske føler, at de har lært et eller andet? Jeg har jo ikke været her særlig længe. Jeg har knap nok været her 2 uger. Men jeg synes det faktisk, det har været meget rart lige at komme afsted og så lære folk lidt bedre at kende. Ja. Og så er det godt at have sådan et projekt til at, ligesom der er noget konkret, I skal lave. Lige præcis. Ja. Skide godt. Jamen, altså jeg vil sige, Vibeke og jeg, vi har jo snakket lidt om det undervejs. Og vi har været ret imponeret af den måde, I har grebet an på. Det har altså været pænt sjovt at se, hvordan I har forsøgt at løse de der opgaver. Og personligt så synes jeg, at det var ret specielt at stå 6 mennesker nede i baderummet i går og lave uhyggelige lyde. Og jeg kunne ikke lade være med at tænke, at hvis der kommer en eller anden hundelufter forbi lige nu, så må han altså tro, at der foregår et eller andet virkelig scary nede i baderummet, altså, fordi der står nogle mennesker og småskriger og skraver på vinduerne og sådan noget. Men det var super, altså der var også et eller andet super fedt over det, altså
det var jo højt engagement, og folk var på, og var nu stille, og der skulle trampes og sådan noget. Jeg glæder mig faktisk rigtig, rigtig meget til at se de her videofilm. Det bliver nok først på mandag, men det bliver ret der her. Meget af det har været... Jeg synes, det har været rigtig fedt at være med som lærer også, og så bare mærke en brænd for det, fordi det giver bare så meget energi til os også. Og jeg tror, det giver energi til... I giver hinanden energi. Ja. Så Jeg vil gerne dele noget. Vil du gerne dele noget, Peter? Jeg vil gerne dele noget, ja. som jeg har tænkt mig at gøre. Sådan der. Det er, at du får du kørt filmen ind på en DVD. Eller... Ja, I får jeres egen film på DVD, ja, eller med alle sammen, eller hvad vi finder ud af. Jeg vil gerne have dig til at beholde alle klippene fra filmene. Fordi så vil jeg gerne have dem med hjem, og så vil jeg gerne sammensætte det til som en slags en lang film. Så prøv at sætte det sammen, sådan så at klippene sådan næsten passer ind i hinanden. Men så er ikke særlig, fordi at Latif bliver jo optaget, hvis der er gået et bog på en film. Eller mig og Rasmus, hvis vi må patte. Så ved det. Så jeg vil sige, at så det der, jeg vil nok komme til sidst, men så er alle Jimmys klip og sådan noget, det ligesom bliver pakket sådan lidt, ligesom der foregår to ting samtidig. Du kan godt prøve at tænke mig at sidde og mixe det sammen. Ja. Der er i hvert fald masser af materiale, og det burde kunne lade sig gøre at mixe det sammen på en helt anden måde, end det vi havde tænkt os. Jeg vil gerne lave en trailer til det, hvis der er. En trailer? Okay. I hvert fald, det er jo meningen, at de her film, er det vi skal jo bare kunne sætte den på mandag på kameraet, og så bare trykke play, og så se en gyser. Men det er jo så også meningen, så skal vi lige have dem inde over computeren, lave nogle DVD'er ud af dem, og så er det meningen, når vi har åben hus den 12. maj, at vi skal lave gyserbiografer, og der finder vi så ud af, hvad vi gør. Vi skal lave filmplakater, og vi skal lave billetter, og vi skal lave alt muligt. Men det skal vi kigge på i næste uge. Ja. Der er nogle scener, for eksempel, hvor vi skal hotte den i halv, som du viste, man godt kunne. Ja, men det må vi lige kigge på mandag. Vi må jo grundlæggende ikke redigere i filmen, men det kan godt være, at man må gøre det, man kan i kameraet. Ja, Rasmus? Nå, du er med 8 år, skal du smide ud på YouTube? Det ved jeg ikke. Det bliver jeg nødt til lige at tænke over, fordi der kan jo være... Det kommer kun an... Altså, det kommer an på skolen, og det kommer an på, om de mennesker, der medvirker i filmen, de synes, det er okay. Så det tager vi en snak om derhjemme. Men indtil videre, så tusind tak for det. Det har været super fedt.